Hej YouTube, velkommen til den nye kanal med jeg er Bademanden, og hvem er du? Og jeg er Kevin. Det er hvad han er. Vi spiller noget paintball i dag i aften på Mineplex. Jeg er oprindeligt gået tekst i, men det gider jeg ikke være. Nej, han gider meget hellere være bademand. Jeg er Bademanden fra The Kiwi Team. Jeg håber I har set den nye intro. Den er nice. Og jeg har den her med en gun. Det har jeg fået fra The Golden Pack. Det hedder texture packen, jeg ellers er på. Og så har jeg puttet nogle guns fra en mod. Jeg tror det var Flans mod eller sådan noget. Ja, det var Flans. Og fuck, det skød med blå, man. Jeg synes ikke hele texture packen er så god. Det er kun gunsene. Ja, det var så det der andet. Men noget af det er faktisk ret fedt, men jeg kan bedre lide specs og flows. Ja, det er nok også det fede. Det vil blive meget minigame på grund af Kiwi har en server, som er i gang med at blive opgraderet til minigame server, og server IP'en kommer i beskrivelsen. Ja. Det var meget snak. Ja, det var meget. Jeg må hellere gå til psykolog, jeg må ikke snakke mere. Adhøj. Nå, okay, hvordan fuck kommer vi herop? Det er sgu det nu. Fuck er jeg henne? Og vores team fører. Det er en god begyndelse. Vi fører store. Jeg fik ikke nakket den eneste. Jeg løb bare rundt og skød en enkelt person. Men den her gang så optager vi også lige lobbyen. For det er sådan en hyggelig lobby. Lobbyen er så. Det er bare skyndt til hen og vælge team. Forkert vej. Team, tager vi blå eller rød? Frost. Bam. 1 ud af 1. Jeg tiger altid blå. Fordi det er awesome skin snibbold. Shotgun har jeg købt, og jeg har 2920 gems, på grund af at jeg klarede parkour og det der tutorials. Den der starter tutorials, der tager fucking lidt tid, den får man 5000 gems. Hey, vis dem dit skin, dit seje bademand-skin. Bademanden. Ja, der var et andet skin, der sådan lignede en lille smule, men jeg lavede det lidt om. Og bare så I ikke er i tvivl, så er jeg Snefanet. Ja, Snefanet. Der hopper. Oh my god. Og jeg har selv lavet skinnet, og det har bademanden også. Ja, eller jeg tog så et andet main skin, fordi jeg kunne ikke finde ud af hatten der og mærket. Så var der også det der trusser shit, han er på sådan noget. Men det er fordi jeg lol, det der diarmor, hende der, hvad hedder hun, Ninjas eller sådan noget? Nej, hun er lige liftet. Det var ellers ret nice skin. Nå, det der diarmor skin, hvor man er Steve? Ja, nej, det var ikke Steve, det var sådan noget, armor, der lidt var ligesom en hættetrøje bare. Sådan noget diarmor, der lignede en hættetrøje-agtigt. Så er vi her i det her map, jeg tror det hedder Best Map eller sådan noget. Ja, det hedder det faktisk. Det er ret godt map. Ja, men det er måske lidt åbent. Men det værste med det der, jeg kan gå Triple Towers, hedder det. Ja. Friendly Forest. That's the cool. Det bedste råd, jeg kan give til paintball, det er at gemme sig og skyde. Det bedste, jeg gør, er storming. Og det er ikke altid, det går så godt. Jeg gemmer lige en waterbot eller en waterbomb til dig. Der fik jeg lige... Okay, jeg har mistet 2,5. Fuck! Lige om lidt dør. Jeg fuck, tror, jeg blev reddet godt der. Okay, jeg tror, vi bliver pwned. Det ved jeg ikke. Jeg har fået... Bader. Vil du beskytte? Eller er du død? Nej, jeg er ikke død. Shit, man. Jeg brugte en waterbomb og døde. Hvor er du? Jeg er sådan tæt på et ene hjørne. Jeg er sådan ret ude for der, hvor der var maler. Skal jeg heal dig? Vi fik en... Nej, 4-4, det er godt. Okay, jeg er over i sådan det ene hjørne. Nej, han nakker mig. Shit. Ja, okay, der han gemmer tilbage, der er det grønt. Det er fordi det ikke er farvet. Kom. Du får næsten. Han har kun ramt dig en gang. Okay, han er dårlig. Sådan der. Han kan løbe meget. Nå, hvilket hjørne er du? 2-2. Jeg er lige herovre. Pas lige på ham der. Nå, okay. Jeg er lige herovre. For til livet. Du burde kunne se mig lige her. Tak. Jeg skal lige min gun frem, ellers så går det ikke. Der, han står der. Godt. Så fik jeg ham. Oh my god, så nu er jeg lige at få survive her. Men det er sådan jeg har 3 kills.
Køkken, så jeg ser lige, hvor lang tid vi har optaget det her, men ellers brug for 4 minutter og 54 sekunder. Det er jo altid godt. Nej, man, forkerte vej. Fuck. Nej, jeg tror forkerte vej. Nej. Nej. Okay, jeg er 4 ud af 4. Fuck lort. Jeg er 3 ud af 4, så jeg er lidt... Jeg håber, vi kommer på samme tid, ellers bliver det ikke rigtigt så fedt. Ja, jeg er lige kommet på frost, så. Ja, det er også. Ja, det er fordi, der er så det sidste der, hvor man kan se, der er 8 cute til frost, så giver det bare op og gå ind på nettet, og så kommer man på. Det er bare sådan 10. Det gælder bare om at vælge team først, hvis man snakker sammen på Skype og spiller det begge to. Ja. Nogle gange kommer man bare til at løbe forkert vej. Ups. Selvmord. Say hi to YouTube. Yeah, say hi to YouTube. Also recording. Smiley. Det er lidt fuck med den her texture pack. Jeg kan ikke lide den texture pack så godt. Det er kun gunsene, der er ret fedt, og det er jo det er heller ikke den her texture pack. Men det var fordi, jeg tænkte, men altså, det var for dårligt. Jeg havde før taget autocraft, det er bare ikke godt til paintball. Og jeg så specs er heller ikke. Altså flows men jeg har ikke lyst til at ødelægge flows texture packen. I YouTube noobs, skrev ham der Purple Steve. Lol. Hey YouTube noobs. Det er faktisk vores første video, mand. Jeg tror, det var dig, der stod der. Han hedder Suminam 1. Nej, Purple Steve skal vi nakke. Jeg skal bare den. Fuck ham, man. Fuck you. Det står derovre i en gruppe, jeg gemmer mig lidt. Jeg kan se alle mulige Steam shit. I bare stalke dem med alle mine venner. I skal bare ansøge dem som venner og stalke dem. Jeg skal lige være venner. Nej. Fuck. Ham så jeg ikke. Au. Det var tæt på, der var en, der skød. Jeg er død. Lol, nice, jeg blev revived. Nej! Fuck lortespillestil, jeg har lige nu. Kom nu. Okay, hvor er du? Nej, jeg er revived. Ja, det var fucking nice. Jeg blev revived 2 gange nu. Ja, ej, seriøst? Ja, jeg elsker, når andre reviver en. Det er så sødt. Det minder mig om skamsdag, hvor jeg kom til. Jeg ved ikke, om det var en bug, eller man godt kan, men der kom jeg til at revive 3 for de røde. Nej. Og jeg også. Kan man det? Jeg ved ikke, om det var en bug, eller man kan. Men jeg kan bare huske det der, jeg skulle heale mig selv lige ved siden af nogle skeletons der. Jeg reviver lige en af de her. Jeg er også død. Så er jeg reviver. Desværre har jeg ikke flere. Nå, det vi andre gjorde det. Fordi det er... Jeg revivede 2 andre. Nå, okay. Det er fint nok. Vi reviver fucking meget ned, og kun 2 tilbage, og vi er fuld team. Men mindre der er en eller anden ultra, der er joinet, så er vi faktisk, så er det bare sådan en død eller sådan. Jeg har faktisk tit været lidt selvglad og aldrig revivet andre. Det er sådan også bare. Men det er jo egentlig klogt at revive andre nu, når man tænker. Nu er det sådan 8-2 til os. Så. Så vandt vi. Oh my god, fuld team og pant. Bing. GG, hashtag, GG, hashtag, nuggets. Purple Steve, fuck you. Jamen, rigtig vej, mand. 1 ud af 1. Okay. Nice, jeg tjente alligevel 22 gems. Nej, jeg er 4 ud af 5, så okay. Jeg kommer i hvert fald på. Ja, det burde du. Medmindre man er 9 ud af 9, så er man bare fucked. Jeg er lige kommet på i hvert fald. Jeg kommer også. Ja, godt. Så lige et råd til, hvis I spiller på Mineplex. Der vil IP'en også være i description, og vi skifter måske bagefter hen til Stefans server. Men først skal jeg se, hvor langt vi har opdaget. 8 minutter. Nogle gange laver vi også forskellige, hvordan man bygger og forskellige fede ting. Jeg skal lige se, om den rykker sig. Okay, ja, den rykker sig. Jeg skal bare sige, det første gang, jeg bruger det her program. På Have, jeg plejer at bruge fraps. Og vi filmer sådan cirka kun på Minecraft, men hvis vi får mange shops, så kan vi godt finde på at filme på noget andet. Hvis. Ikke det, når jeg får mange shops. Nej, shops. Det er sådan typisk, når jeg bliver pisse populær, så... What? Der var en, der... Jeg blev dræbt. Jeg står lige ved det der midter ting. Blev du dræbt? Ja, jeg står henne der. Der er jo sådan hacker. Lort. Shit. Det er bare sådan... Dø. Seriøst, der er en, der bare speedhacker og løber rundt.
håber ikke, det gør noget, jeg skal sidde og se lobbyen, men jeg overgår jo så at klippe videoer sammen, mand. Jeg har lige så lavet en intro, så jeg bare sagde, Den intro var fed. Jeg var ligesom sådan Vincent van Gogh og var ved at skære mit øre af, mand. Men jeg kunne ikke komme på noget. Det kender jeg. Det er også der, hvor jeg prøvede på at lave The Kivity, men det gjorde lavede så. Men jeg prøvede på at lave YouTube-channel. Men der var alle Gmails var bare optaget, så jeg ragede totalt. Jeg fandt bare lige pludselig første hug. Nej, jeg tror det var tredje hug. Tredje hug, der var den. Det samme med adgangskoden. Det var i første hug. Jeg var altid heldig med sådan noget. Og adgangskoden til YouTube-channel, nej. Det er... nej. Det er bip, bip, nej. Det er bip, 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 bip. Er jeg på blå, eller er der ikke blevet valgt hold? Nå jo, det er jeg. Ja, MJ74 eller noget. Oh my god, jeg ville bare shotgun mega mange gange. Gå herhen. Bam, bam. I må gerne skrive i comments, at Stefan har Kibi. Det var fordi han havde sniffet det, men Kibi har et år som skin. Så skriv Kibi. Jeg tror i tysk. Og så også sige, at bademand har et år som skin. Ja, bademand. Ej, jeg var lige Stefan selvfølgelig. Det er en cap. Fuck. I er velkommen til at skrive, at I synes, der er noget der nederen, som vi har lavet, men I skal ikke ret på os. Så kan I bare lade være med at se. Bare sådan, hvad er der nederen? Alt. What? Everything. Jamen for helvede. Oh. Headshot. I can't hit him. Ouch. I can't hit them too. Scheisse. Shit. Man, det er hardt. Døde du? Shit, men jeg var tæt. Der var en, jeg brugte en waterbomb lige ved siden af mig, da jeg løb forbi. Jeg lavede en ninja-skade. Shit, det er hardcore, det der. Shit, de nakker mig. Jeg vil lige bruge en waterbomb på dig. Nej, jeg nåede det ikke. Shit, man, fuck, de er hardcore, de der. Nej. De stormede bare alle sammen, det kræver. Ja, fuck, de gik jo sådan hele ledere sidder i en Skype-samtale. Altså, nu har jeg ikke set nogen hacker, men jeg tror måske, jeg er en af dem, der hacker. Jeg ved ikke, der er jo så mange inde på Mindplace, så man ved sgu aldrig. Men man kan ikke bruge fastplace på det her. Nej, det havde været sådan lidt. Og jeg vil gerne indrømme, at jeg har hacket. Rigtig meget. Det har jeg også. Men jeg slettede hacket fuldkommen fra min jeg har også bare slettet, fordi jeg blev banet for flere server, og jeg gad ikke mere. Det er faktisk ret lang tid siden, jeg tror det er sådan... et halvt år siden, eller sådan noget, jeg blev ikke banet, fordi at jeg donated. På mange det var et halvt år siden, eller sådan noget, så slettede jeg det bare, fordi at jeg gad ikke blive banet fra alle mine server. Jeg tror endda, jeg slettede det på samme tid, fordi at du blev banet, og jeg også blev endda filmet og reportet. Ja. Men fordi jeg donated. Det var også den gang, hvor man skulle eksperimentere. Jeg synes, det var fucking fedt. Og sådan, når man ligesom begynder at tænke over Minecraft. Og det er faktisk sjovere, når man ikke har hacking. Ja, det er meget kedeligt. Og jeg har hacket et halvt år siden, ikke? Og det var sjov først, ikke? Men sådan man ligesom indser, at det er faktisk ret nederen. Ret nederen at hacke. Når man kan huske, man ville også være ligesom de andre, sådan, når man siger, oh my god, han hacker, og han er bare fucking syg i hovedet. Så når man selv finder ud af det, ikke? Altså, skider man ikke rigtigt. Så lad være med at gøre det. Anbefaler jeg. Og hvis der er nogen, der ser Danish Dynamite, så er sej. Men jeg så var sådan et afsnit i går, hvor ham der Jeppe K, han bare proppede 2 fingre på en eller anden, han skulle sælge et hus til. I munden på ham bare. Det er lidt svært, det ser jo. Jeg kan godt lide, at jeg ikke engang klikkede på Frost. Jeg havde bare joinet det automatisk. Seriøst? Ja. Yeah. Sådan tit, det der team, man godt vil være, det er man ikke fra starten af. Nej, der var jeg så heldig. Nå, nu tværer vi dem ud. Cookie Town. Der er ikke nogen cookies, det er det, jeg ikke forstår. Okay, man skal gemme... Ja, jeg bliver faktisk lidt her nede og venter til de invaderer. Før bøger vi jo med alle deres Skype-navn og inviterer dem til videoen, og stedet bare påner dem hele røde næser. Og hvis I gerne vil være gæster på programmet, eller på YouTube her... Så lad være med spammes. Så ikke spam, men det er chance for, I må. Revive.
For helvede. Og desværre er der også nogle ting, vi måske kommer til at lave alene. Der døde jeg. Ja, det var fucking hårdt. Det var bare så hårdt. What? Og vi spiller på Mineplex.com. EU.mineplex. I hate the thing they are spamming me with. They programs when I'm installing other programs. Og hvis I er i tvivl om, hvorfor vi siger lige præcis, at vi spiller på EU, så er det fordi, der er en Mineplex.com og en EU.mineplex.com. Jeg ved ikke, om man kan møde en anden, altså en US og en EU, ikke? Altså. Jeg ved ikke. Ja. Kid Rifle. Hvorfor kunne den ikke bare starte med shotgun, fordi man altid tager shotgun? Hvilket map er bedst map? Okay, jeg synes, det ville være bedst, hvis man bare startede med det bedste kit, man har. Ja. Sådan en ultra de starter også med rifle. Hvorfor? Men man kan ikke regne med, de... Jeg ved godt, en rifle ikke er en pistol, men det er bare så awesome. Det er da selvfølgelig en P90, så lige den er ved at skyde sig selv i hovedet. Minigun! Ja, minigun, så skulle jeg bare finde en eller anden tekst på en eller anden minigun, som bare render rundt og sprayer med. Og det værste er, det er jo horse armor normalt. Så man skal sidde inde i texture-packen og finde horse armor. Hvorfor har de lavet horse armor? Horse armor om nice, hvis nederskud, eller sådan havde nederpøls i hånden. Nej, det er enderpøls. Jeg vil sige, at det skulle være sådan en snippert, man havde i hånden, eller sådan noget lidt kastet. Eller noget. Det har været dejligt. Eller måske en flaske med noget. Det var sådan en spray. Jeg har prøvet at blive ramt af, fordi der er mega mange på best map her. Der er bare spammer med skud, bare sådan spray random steder. Ligesom... jeg tror vi vinder den her. Det er ikke sikkert. Nej, vi er 6. Jeg tør ikke at revive ham der, for han er ret tæt på en rød. Da han blev revived. Ja, vi vinder hvis den her, tror jeg. Det er Klaas. Nej, det er vi. Altså, det ser ikke ud til, at vi vinder, men mindre vi... Jeg tror, vi vinder. Mindre man gør det som er... Du har ret, Ben. Ja, der kom bare sådan en assassin. Ej, okay, nu har vi vundet. Ja, jeg sagde det jo. Man skal bare gemme sig og gå amok. Gemme sig, gå amok. Men ham der... Så gik de amok. Revive, please. Nå, det er noget, han ikke. Jeg står og skyder. Ja, jeg skyder også. Dem. Der var den. Forkert vej. Jeg har allerede... Jeg har 3031 gems. Det er så awesome. Jeg er 2 ud af 2, så... Shootgun. Nej, shootgun. Hvad skete der før startede jeg med rifle. Og nu starter jeg med none. Hvis der var en gun, havde det været awesome. Okay, det her bliver nok det sidste i forsøg til os. Det sidste minigame. Okay, nu larmer du. Næste gang skal vi nok prøve nogle lidt flere minigames. Ja, men det her det er bare lige første video, der bliver det her minigame. Ja, paintball. Og hvis I synes paintball er kedeligt, så spil det, hvis I mangler gems, fordi det giver virkelig mange gems. Ja, men jeg tror vi stopper her. Stopper vi her? YouTube. Eller kan vi lige spille den her runde færdig? Ja, det kunne vi godt. Så kan I se timeren imens. Ja, vi har også kun 2 tilbage. Så I kan se, timeren er snart på. Jeg er en af de 2. Awesomeness. Jeg døde. Du ikke en af de ene. Kom nu, revive andre. Det er bare der, hvor hun skulle gå rundt og revive 3 personer. Nå, men YouTube. Hej. Subscribe.